kiss for you. Hey, hey, stop, stop lige en halv der, Marker. Hej, Mikkel. Ja, Emil, prøv at... Det er din skyld, at vi nu står uden hus. Vi er hjemløse nu, Emil. Ja, det er jeg da godt klar over, Mikkel. Ja, fordi at du lige præcis skulle sælge vores hus til et eller andet æren eller sådan noget for nogle fisk. Ej, det var faktisk ikke en et æren, Mikkel, det var en ørn. Og så, ved du hvad ørnen gav mig? Ja, nogle fisk. Ørnen havde været ude og fange 3 fisk. Så jeg fik 3 fisk af ørnen, så kan jeg endelig lave din livret, nemlig en fiskesandwich. Emil, jeg kunne... Det her for dig, Mikkel. Du har altid sagt, hvordan du godt kan lide fiskesandwich. Så du har solgt vores hus for at kunne lave sådan en til mig? Ja. Tak, Emil. Det var så lidt. Du må gerne få dem. Tusind tak. Og så ørnen, ikke også? Ja. Så kaldte han alle sine venner, og så fløj de bare afsted med huset. Så vores hus er bare væk nu? Vores hus er væk. Men Mikkel, jeg fik også en anden ting. Okay. Ørnen sagde, hvis jeg putter den her i en kiste, så får vi et nyt hus. Emil, kan du ikke selv høre, hvor dumt du lyder? Man kan jo ikke bare få et nyt hus ved at putte sådan en eller anden ting i en kiste. Det kan man da. Det kan man da ikke. Det kan man da i hvert fald. Nej, det kan man ikke, Emil. Det tror jeg på, man kan. Du kan jo ikke bare få et nyt hus ved at putte en eller anden ting i en kiste, altså. Ja. Nej, du kan ikke. Okay, Emil, der er tilfældigvis en kiste lige dernede, så det vil sige, hvis du putter den der ting i den kiste der, så får vi et hus. Det gør vi. Og ja, det gør vi. Ej, Emil, det er jo direkte... Ej, Emil, det passer ikke. Okay, Mikkel, jeg ved det. Skal vi væde 3 fisk, hva'? Ja, det synes jeg. Okay. Men altså, lige inden at vi gør det, ikke også, Emil? Så synes jeg, at vi skal spørge jer derude, sådan, fordi... Det er fordi, I plejer at stille nogle spørgsmål i kommentarfeltet til os, og så tænkte vi, nu er det vores tur til at stille jer et spørgsmål. Yes, og så er det vigtigt, at I svarer på det ned i kommentarfeltet. Og ja, altså... Altså skriver en kommentar med det, og vi vil gerne vide, om I har nogle kæledyr. Ja, lige præcis. Hvis I ikke har et kæledyr, så bare skriv nej. Men hvis I har et kæledyr, så skriv ja, og så hvilket kæledyr I har. Ja, det kunne være super sjovt at vide. Det kunne faktisk være meget sjovt at vide. Men det er fordi, at skriv løs ned i kommentarfeltet. Woohoo! Ja, vi kunne helt vildt godt tænke os også at vide mere om jer og sådan noget der. Så det er meget sjovt sådan at stille jeres spørgsmål, så vi får fra jer. Så det er meget sjovt. Altså, vi kan jo selv sige, Emil, at vi har Marley. Marley-drengen? Marley-drengen, det er vores hund. Ja. Okay, Mikkel, er du klar? Emil, der sker ikke noget. Har du lige puttet den i? Ja. Det er jo ganske normalt, det der, Emil. Ja, det kan. Nå, så fik vi en beacon, Emil. Så fik vi... Vent, hvad sker der? Nej. Emil, hvad sker der? Nej. Okay. Hvilken bliver angrebet? Emil. Emil, hvad sker der? Mikkel, den bygger ikke et hus. Vi bliver angrebet. Det er et bagholdsangreb. Ørnene kommer lige om lidt. Der er også ild. Mikkel, er du der? Ja, hvad sker der for det der? Du bliver fanget, Mikkel. Ørnene kommer og tager dig. Emil, hvad er det her? Hvor er du henne, Emil? Jeg kan ikke se noget. Emil, hvor er du henne? Der var lidt lyn. Hvad sker der her? Der bliver bygget et hus. Det var så de fisk, Mikkel. Hvad? Hvad sker der? Mikkel? Ja? Vi vædede 3 fisk. Okay, værsgo. Wow, det ser jo vildt fedt ud, det der faktisk. Prøv lige vent, kan vi se det herfra? Og jeg har aldrig nogensinde set noget lignende. Den der, den bygger et hus af sig selv lige nu. Hvordan kan det lade sig gøre? What? Nå, så ryger sandet derover og bliver smeltet til noget glas, og så... Jeg ved ikke, hvad der fungerer, eller jeg ved ikke, hvad der sker, Emil. Nej. Det ser bare ret spøjst ud, men det ser da mega lækkert ud i huset, egentlig. Ja. Er det her indgangen? Og det er så slet ikke færdigt nu, men altså... Hvad så? Nu bliver vi lukket inden. Ja. Det er da ikke sjovt.
Okay. Hvad laver den nu? Hvad laver den nu herude? Hvad skete der der? Den er indenfor i vores hus, den der ting nu. Flyt dig. Ej. Okay, Mikkel? Ja? Det her hus, det er jo bedre end det, vi havde før. Ja? Før der havde vi bare sådan... Ej, er det et redstone hus? Okay, hvad sker der så, hvis vi trykker her? Der. Nej, det var ikke meningen. Wow. Hvad lavede du der, Emil? What? Oh my god. Ej, det er direkte sindssygt, det her. Og hvad så her? Så er der bare nej, en masse... Åh, altså... Kan vi slukke lyset i huset? Ah ja. Og vi kan tænde lyset igen. Wow. Okay, ej hvad? Hvad har den lavet herude nu, Emil? Emil. Hallo. Prøv at komme med ud. Den har lavet et eller andet herude. Vi må se. Vi er fanget. Vi er fanget. Det var et bagholdsangreb, mester. Det kan jeg godt se. Nå ja, men så må vi da bare lave en knap og sætte på eller sådan noget. Har vi ikke en knap et sted? Jeg gør bare lige den her, Mikkel. Ja. Ja, okay. Ha. Er der en knap på den anden side? Hey. Ja, okay. Jeg synes lige, vi hurtigt vi hugger det træ her, fordi så kan vi lave en masse knapper. Ej, Mikkel, se, det ryger ud af skorstenen. Gør det? Ej, ja. Ej, prøv at se, hvilket sindssygt hus det her det er. Prøv at se. Wow. Altså, jeg der ser med. Okay, hvad var det for en ske, jeg kom med der? Jeg der ser med. I kan da prøve at se, om I kan bygge det her hus selv. Altså, jeg vil slet ikke kunne bygge det. Det er mega nice. Hey, Mikkel, nice, se, hvad jeg gør nu. Hvad? Er jeg ikke bare sød? Hvad du gør jeg nu? Jeg slipper fiskene løs. Svøm. Altså... Svøm, sagde jeg. Emil, de er døde jo. Ja. Så de er døde, Emil. Ja. Okay, det vil svare til, at jeg sagde, løb, ko, løb. Ja, faktisk, lige præcis. Ja, det vil det svare til det der. Men lad os lige hurtigt hoppe tilbage her, sådan der, fordi vi skal jo også lige hurtigt sætte en knap der. Virker den så igen? Desværre, Emil. Jeg har lavet min egen elevator. Emil, ødelagde du lige det system der nu? Du har lige ødelagt det system der. Nu virker den ikke. Oh my god. Hvad er der dernede? Er der noget dernede? Emil, hvad er der dernede? Mikkel, kom. Okay, jeg er på vej. Holy moly. Hop her ned, Mikkel. Hop her ned til mig. Aha. Hvordan kan der være så mange command blocks? Hele det her hus bliver altså styret af hele det her system. Prøv lige at se, hvor stort det her system det er. Hvad? Okay. Det er vist ikke bare et normalt hus, vi har fået os, Emil. Det tror jeg simpelthen ikke, det er. Ej, der er flag. Er der flagermus? Ja. Hvad? Ej, det er meget fedt at bo hernede. Ja, vi kan jo også bare bo hernede. Altså, det er sgu... Ja. Det er da ikke noget problem. Prøv at se, hvor stort det her system det er. Og hver ja. En command block har... Hvad står der? Ordre bare da sinigabad. Eller der, lightning bolt. Nå, så kan vi se, hvad de forskellige ting er til. Det der, det er til lyset, tror jeg. Ja, Mikkel. Og det her, det er til ilden. Se. Ja. Nej. Emil. Wow! Emil. Er du godt klar over, hvor meget du har ødelagt systemet nu?
Emil, Emil! Det... Nej... Fint nok. Ved du hvad, Emil, hva'? Nej. Fordi du lige har gjort det der, så skal jeg der sidde med. I skal skrive en straf til Emil, som han skal i næste episode. I næste episode? Ja, i næste video. Jamen, no. Ja. Det er okay, det er fair nok. Ja. Jeg ikke skriver, at jeg skal have en prinsessekjole på, for... Åh nej, nu gør jeg det sikkert. Ja, det... Det må jeg gerne skrive. Fordi... Det? Ja, det jo, glemmer det... man lige, at jeg sagde det der. Nej. Det må jeg faktisk gerne skrive. Fordi... Det der sker, det er, at vi nok skal spille sammen med en masse andre i næste video. Så det kunne da være sjovt, hvis Emil rendte rundt i en prinsessekjole blandt alle mulige andre. Hvad snakker du? Skal... Åh nej. Ja. Yeah. Men så... hvis jeg skal gøre det, så vil jeg også... Ja. Så vil det være mega nice, hvis vi kunne ramme 1000 likes på video. Og jeg skal... 1000 likes. Og så tager Emil en prinsessekjole på i næste video, hvor vi skal spille sammen med en masse andre. Ej, så og... vi siger vi også lige, hvad I skriver i kommentarfeltet. Ja, ja, lige præcis. Og ja, så husk da at se næste video, der kommer op. Den kommer op i morgen. Så ja, og Emil, det glæder du dig til. Gør du ikke det? Nej. Okay, Mikkel, du skal lige prøve at se noget her. Det er faktisk noget, jeg har... Jeg er så sikker på, at Emil han glæder sig til at have en prinsessekjole på, eller sådan noget, blandt en masse andre folk. Hørte du det, Emil? Er du klar? Ja. Hvad laver du? En smiley? Ja! Okay, men Emil, glæder du dig ikke bare mega meget til at have en prinsessekjole på blandt alle mulige andre? Jamen ved du hvad, så ændrer jeg måske nok lige den her. Så. Sådan der. Så ja, men ja, okay, lad os hoppe op til huset igen, Emil. Hvordan gør vi det? Jeg ved godt hvordan. Vi går i game mode 1, og så hugger vi os op igennem. Nej, Emil, du skal gå i game mode 3. Åh. Okay, lad os se, om det hele fungerer nu. Øj, ilden fungerer. Hvad så med den der? Aha. Lyset. Det fungerer stadig. Hvad med den her? Hvad med den der? Ah. Ah, den fungerer ikke rigtig, Mikkel. Og så det eneste, der ikke fungerer, det er faktisk den her. Ja, og så. Den her minivogn. Nå, men den fungerede ikke før, fordi at da du stod oven i det her, så skubbede du den der minivogn væk. Hæ, Mikkel? Sådan der. Sådan der, farvel Emil. Hey, Emil, jeg fik lige en idé der, fordi jeg lige smed dig ud der. Det er der skraldespanden. Ej, hvad? Jeg smed lige dig ud af skraldespanden. Er det ikke genialt? Jo, vil du prøve at se noget? Ja, jeg er bare lige heroppe hurtigt. Sådan der. Uaaah! Nu falder ned igen. Ah. Det er ikke sådan der. Det er sådan der, jeg skal gøre. Yes, yes. Bare lige blive der, hvor du er, Mikkel. Bliv hvor jeg er, hvad mener du? Åh, ikke så noget specielt. Sig mig. Emil tror jeg ikke kan se ham. Hej. Mikkel, det er fordi jeg vil rigtig gerne give dig en gave. Vil du gerne give mig en gave? Okay, prøv at stå derop og så så kig op i luften. Okay. Okay, er du klar på gaven? Ja, jeg er så klar. Det er faktisk en meget speciel gave, hvis man tænker over det. Ja, Emil. Emil, vi havde lige fået et nyt hus. Åh, ej.
Men det kan repareres jo. Hvordan kan det repareres? Sådan her. Jeg tror ikke, det er en særlig god idé, det der. Jo, og så bygger vi bare tag på. Ja. Sådan der. Emil, jeg tror ikke, det er en særlig god idé, det der. Se, og så begynder vi bare at bygge tag på. Så kan vi bo her. Ja. Så siger vi bare det. Er det ikke smart? Jo, mega smart. Hva? Mikkel? What? Vi er heldige, vi ikke blev ramt der. Prøv at se her. Her kan man simpelthen se, hvordan huset det fungerer. Det er det mest sindssyge hus nogensinde. Det endte med at blive dig selv, der røg ned der. Sådan der. Nå, okay. Men yes, i hvert fald så var det mega sindssygt, at et hus byggede sig selv. Like, what? Det har jeg aldrig oplevet før. Og det har jeg da heller ikke, Emil. Men smid et like, og så skriv i kommentarfeltet, hvad jeg, om I har et kæledyr, og hvad det er, hvis I har det. Og hvis ikke I har, så bare skriv nej. Og så se, om vi kan ramme 1000 likes. Wow! Whip. Ja, lige præcis. Så smid et like, og så se dig lige i næste video, fordi det kan være, at Emil han tager prinsessekjole på, hvor der er alle mulige andre også. Hvad sagde du? Ikke noget. Men ja, og så husk at subscribe til kanalen, blive en del af 3F-familien, og det kan I jo gøre ved at trykke på den der røde abonner-knap og på klokken. Inde på kanalen. Ja, og hvis du subscriber, så har du mulighed for at blive nævnt i en af vores videoer, ligesom den person her. Og ja, I kan jo faktisk også bare subscribe ved at trykke lige her. Og så kan I se en af vores andre videoer, som er mega nice, den kan I se ved at trykke lige her. Ja. Yeah. Tryk på den, skøn jer, wow, og så ses vi, jo skal være gode med hinanden, der skal være plads. Peace. Ja, der skal være plads til alle. Hej, hej.